Nu har mine tomater fået 4 dage i drivhuset, og så er de klar til at blive sat over i bedene. Og herover har jeg også puttet hestemøg ned, og så har jeg dækket med en lille smule pottemuld, så det ikke bliver for skarpt for tomaterne at komme i. Så det tror jeg sådan set bare bliver fint. Så skal de have noget vand.